Velkommen, og husk at abonnere på vores kanal. Vi er på en 9-dages ferie i Sverige. Afsnittene tager dig til Øland, videre til Vimmerby-området og afsluttes med oplevelser i den svenske skærgård. I dette afsnit ser vi nærmere på Göteborgs skærgård. Vi udforsker Marstrand i den nordlige og Styrsø i den sydlige del af skærgården. Vi sejler, bader, er på vandretur og har gode oplevelser på de to øer. Tag med os på tur i den svenske skærgård. Marstrand er en populær lille ferieby i Göteborgs nordlige skærgård, der breder sig over to skærgårdsøer. En kort færgetur forbinder byen med den bilfri del af Marstrand. Byen er hyggelig og byder på mange gamle særprægede træhuse. Marstrandsøen er der mulighed for en smuk vandretur rundt om øen. Vandreturen kan helt klart anbefales selv med små børn. Vi er ved at gå øen rundt, og øen hedder Marstrand. Der er 4 km rundt. Hvad ser du, Villas? En legeplads. Er der en legeplads her? Det er en kæmpe stor legeplads, den svenske skærgård, hva'? Det er en stor legeplads derhen. Ja. Skal vi ikke have en lille pause her? Nej. Vil du bare videre? Ja, jeg skal helt videre. Ja, hvad laver jeg her? Vi sidder og venter på, at vi måske skal ud med en båd. Nej, hvor en stor en. Det ved vi ikke. Den kan være stor, den kan være lille. Jeg ved ikke, den sejler rundt i skærgården. Fra Saltholmen, blot 20 minutters kørsel fra Göteborg centrum, kan man sejle ud til en række øer i den sydlige skærgård. Vi valgte at sejle til Styrsø, som er en af de største øer med omkring 1400 indbyggere. Det tog omkring 30 minutter sejlads, og sejlturen var virkelig smuk. Øen er hyggelig og byder på mange vandremuligheder, børnevenlige strande og en række restauranter. Sikke en flot udsigt ud over den svenske skærgård. Prøv lige at se her. Jeg har fundet 15 svenske myg inde i skoven. Og hvad har de gjort og ved dig? Og de har taget en bid af mig alle sammen. Vi er på vej ned og bade. Nej,
dejligt. Men først så skal vi ud og have noget at spise, gør vi ellers? Øen er bilfri, så der er masser, der cykler eller går rundt på øen. Man kan med fordel lege cykler eller golfbiler, hvis man ikke vil vandre alt for meget. Det er kraftigt koldt.